Hej! Hej! Hvor er det rart at møde dig. Skal vi lege en dejlig leg? Velkommen til Grout Hul. Det er serveren for kendte. Altså, jeg fucker lige lidt op, så nu har vi startet forfra. Fordi så jeg har Gex med, og Gex har mig med, og jeg er Benny Warren. Og jeg er velkommen Gex. Til Grout Hul. Jeg kan først se Gex. Jeg kan se Gex's hus derovre. Og så mit, jeg får bygget lidt mere. Nej, det var bare bygget sygt meget, og jeg kom ind sådan, at Benny plejer at grave et hul, det er det, Benny plejer at lave, når han spiller Minecraft, når han bare bygger noget rent faktisk. Jeg har bare brugt flere dage på det her, altså. Jeg tror næsten, jeg kan se det herfra. Det her, det er legit. Altså, jeg kan se dit herfra. Med min ultra-hack. Jeg kan se dig, mand. Jeg har faktisk, det kan faktisk være, at jeg lige kommer og besøger dig, fordi jeg har faktisk sådan prøvet at undgå at gå ind i din base. Ej, hvorfor har du det? Det fordi at jeg tænkte, du skulle vise din base selv til din egen serie, ikke? Ja, det har jeg engang gjort. Jeg har snydt lidt. Det var snydt lidt, ikke? Så jeg så tænkte, at altså, ja, det er jo din første video i Grout Hul. Det er min allerførste video. Og hold da op, det er en video, der vil noget nu. Og jeg ved ikke, om du vil forklare dine seere, hvad Grout Hul det er? Ja, Grout Hul, det er en server, mig og Benny. Det er ikke en server. Det er et single player map, som du kan spille. Der er et watermark lige derovre. Ej, det er jo bare, det er jo sådan en community for, at du ved, hvis man har det der vandmærke på, der står Grout Hul, så betyder det, at man spiller på den samme server som os. Ja. Og indtil videre, så er det, det er Soda, det er P-Dog, det er Tanser, og det er... Så er der faktisk ikke, og så er der også Tone. Og det er også, der er ikke flere. Men vi skal have flere herinde på et tidspunkt. Jeg må ikke. Jo. Skal da fylde den helt op, altså. Det er det så farligt, at man kun har et hjert tilbage. Ui. Et hjert tilbage. Leve, hvis du... du skulle lige have faldet ned der. Kan du bare kigge på det og snytte lidt heroppe, eller hvad? Jamen, jeg faktisk kan se. Jeg tror også ikke, jeg har kigget på det rigtigt. Jeg synes, det er meget forvirrende. Forvirrende? Der er, der er et stort rum. Det er ikke så skide forvirrende. 100 rum. Det her, det er du ved, the hall of inspiration. Der er ingenting at kigge på, udover de her ting, der lige popper op af gulvet. Det skal jo lige, de kommer op af gulvet, Benny. Ej, du har masse... Allerede langt væk. Hvad skal lige, der kommer op af gulvet, siger du? Ja, det skal lige, de kan sådan køre op af gulvet. Skam, eller hvad? Nå, de der. Det nice. Kom op. Det er faktisk meget fedt. Det har jeg ikke tænkt på. Det var man lige har behov for dem, ikke? Så kommer lige sådan en seng op, ja. Du ved. Kan du bare putte pistons under? Ja, det kunne man godt. Hvis man havde... Det kan man med de nye slags. Hvad har du her? Hvad har du her? Jamen, det er, der er en eller anden skam, der har sat den. Hvad står der her, siger du? Der står skam, du lægger creme. Jeg kunne til at skrive du læs den før. Oh, fuck? Hvorfor skriver du du læ på den der? Og så er der herovre, der er skam, lidt... Skam, du lægger creme. Har du allerede en interchest? What the fuck, man? Ja, ja, jeg går all in. Det er jeg ikke engang. Jeg har allerede flere. Jeg har været to diamanter eller sådan noget. Herovre, der er mit lille Herbie house. Herbie derby. Altså, det... Ej, har du meloner? Netherwatch på toppen. Nå, jeg har sgu da selv, men jeg har ikke lavet en farm endnu. Hvorfor helvede? Jeg har ikke engang lavet en farm, men jeg har bare haft så travlt med at bygge på min. Så er der det mest spændende i verden, ikke? Sned i skammen, ikke? Det er mit maskinrum. 100 bare er rummet. Det er det, en infinite snemaskine. Her skal skammen ned. Så man putter bare gravel ind i den her. Nej, det gør man ikke, for så fucker du hele maskinen. Den her laver charcoal. Der er faktisk noget charcoal, jeg kan lige putte den ned i maskinen. I maskinen, så putter man kul ned i her. Så på et eller andet tidspunkt, ikke, så må du hjemme med at få bygget sådan nogle maskiner over min base også. Det er en autosmelter, der selv fylder os op med kul. Det er svært end os. Så kører minecarten frem og tilbage med kul og fylder det hele op. Det er skidesmart, fuck det. Det er for nørdet. Det var sådan noget. Det var sgu da fem også bare fældet meget træ i forhold til mig, tror jeg. Jeg brugte hele ydermuren af lavet træ. Det er det, ikke? Altså, jeg synes bare, det tog fucking evighed for mig, at... Altså, den her kæmpe sti her, ikke? Mm. Er det egoet, der maser lidt? Ja, det er måske lige lidt overkill i forhold til... Det er fordi, at vi har sådan nogle udskrevne regler lige pt. På serveren der. Og en af dem, det er, at man skal lande i sti hen til spawn, altså original spawn, ikke? Og der kan se, her er min sti. Den er her, ikke? Står ikke bare hen mod min basen. Sti, ja. Og herover der er... Det er forresten også mig, der har bygget spawn. Hvor jeg kommer lige med, fordi ellers så tror folk bare, at du står og snakker til konen eller andet. Så her har vi Tanser sti, så vi prøver sådan at holde den samme stil, og så er lige Gex, ikke? Der bare, du ved, i gang med at lave en... Hallo? Altså, hvem var det, der sagde dengang, vi sagde det? Jeg gider ikke lave nogen sti, fordi det tager for lang tid. Jeg tror faktisk, endda P-Dog har forladet... Nej, han er i gang med at lave sin sti. Åh, det ser fedt ud med Optifine, fordi glasset, det smelter bare sammen. Ja. Duk! Det er sgu jeg både mærke om, det der. Ej, hvor er den fin, den her sti. 100 sti. Ja. Så det er bare det, at vi skal tage en masse skilte, og så bare smække dem over alt for en space. Tag så den kæmpe lort, altså. Hvad skriver jeg om det?
Nå, det er... Så den er vej til mig, ikke? 100 vej hen til mig. Ja, du har lavet fint skilt, kan jeg se. Ja, og så har jeg lavet lamper og det hele, altså. Det var... Ej, det er en fin lampe, den er kreativ, den der. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Pæn gang her med rigtige trapper og sådan noget. Og ikke sådan noget, de der det har jeg ikke lavet færdigt endnu. Det har jeg ikke lavet færdigt endnu. Og så kommer vi klar. Jeg har haft travlt med... Hele øvre etagen er ikke færdig endnu. Det er bare, bare skelettet at bygge. Edende pænt, Benny. Det er 100. Jeg tror, hvor er din træfarm hen? Det er det pæneste. Jamen, jeg har ikke nogen træfarm. Jeg tager bare skovene, der er herovre. Nå, så er der ikke nogen skov herovre. Jo, men jeg har sådan en træfarm, som ligger langt derovre, tror jeg. Kan du sige, det er stort, men... Sådan noget træ derovre. Ja, men det, der også tager længst til, det er jo at fylde jorden ud, fordi det, hvis du kommer herover hos mig, ja, ja, så kan du se, hvordan det ser ud sådan her, ikke? Lad os sige ikke, du har lavet en kumsen, lå kumsen, vel? Nej, det har du ikke, lol, hold da kæft. Så jeg prøver at fylde ned. Ja, der er nogle steder, hvor der er sådan huller, ikke? Med sådan et lags hul. Så der spår nogle gange monsteret ned under det pisse irriterende. Bare sæt nogle fakler ned. Ja. Ja. Det skal være meget fedt, det der. Så det, banen er lidt, jeg har faktisk en lave. Ja, man kan faktisk se det til her. Lige skimte, ikke? Jamen, bare ved til at bygge tårnene, så bliver det meget bedre. Altså, det her, det er den her sti, vi plejer at bygge. Ja. Og sende til... Hvor skal den gå hen, den der? Jeg har tænkt, man skulle gå rundt om basen her, og så skal jeg have nogle marker eller nogle træer her. Jeg har faktisk ventet at nakke nogle af de der dark oak saplings til hos dig. Nå, det er også fint, ja. Jeg bruger ikke alligevel. Nej. Det gør jeg slet ikke nu, du har taget dem, så. Det er det, ikke? Så det ser sgu da lækkert ud, det her. Det er første gang, jeg har set, at jeg faktisk bygge et hus, altså. Jamen, det er det, ikke? Og så har jeg bare lige lavet en lille minifarm herover, og så er der en vortefarm herover, ikke? Hvor ligger det der dungeon der? Jamen, altså, vi kan faktisk gå ned i minen, fordi at dungeon, der ligger sådan den vej derover, der vil bygge et lille hus, mig og Soda, men jeg har faktisk også kommet til at grave ind i det via min mine. Lol, jeg har gravet rundt. Jeg har virkelig penetreret din mine. Ja, men jeg kan godt sætte det. Jeg har ikke stået ind i den overhovedet. Get down, motherfucker! Boop! Sådan en klam lyd, der kommer, når man lander. Are you coming with me, fucker? Jeg skal også lave noget mine tracks eller et eller andet. I'm right behind you! Right behind you, Benji! Hvorfor har du ikke taget det her? Er du syg på den? Ja, fordi jeg bare skulle mine fremad. Prøv at nu skal du ikke være ligesom Soda, eller bare looter med mine, altså. Nej. Selvfølgelig er sådan noget. Han kommer bare ned, og så begynder han bare at raid diamanter og jern, alt muligt pisse, og så er totalt grådet lille svin, altså. Han er et grådet lille svin. Han også hater, jo. Det er det, jo, ikke? 100% hele. Hej, vi løber forbi. Nej, det kan man nej, sige, lige nu, der er bare mine igennem. Der skal også mine sådan ude i siderne, så... Ja, det her, jeg har boet igennem. Nej, det her, det er den fuldstændig modsatte end, hvad du bor. Nå, okay. Men så... Men altså, der er en uskreven regel i Minecraft. Der er tre dungeons i hver verden, og de spawner alle sammen lige nøjagtigt 1000 blocks for spawn af. Det her, er så langt, som i gang med fuldstændig... Og det hele er rated, så der er ikke rigtig noget at tage. Men jeg, det eneste, jeg gør, okay. Det er... Jernbar. Jeg tager stenene og sådan noget. Ja. Der er også iron bars, dem. De er rimelig... Rimelig pevet at lave. Det koster ikke en skid at lave, altså. Iron bars, jo. Jeg synes efter, at de er opdateret så meget, så der ikke kommer så mange ressourcer i verden med, ligesom om man skal grave virkelig længe for at finde noget i jern eller andet. Nå. Og jeg bruger dungeons... Nej, hvad fanden? Det er stronghold, det her, ikke? Stronghold, ja. Undskyld. Ja, dungeons, hvad er det? Det er de der, hvor der er spawn af. Ja, lige præcis, ikke? Jo. Har du så spawnet nogle for silverfish eller andet? Jamen, der er nogle blocks, som er... Den der, som er hårde. Den der, lige der, det er silverfish, kan jeg se. Op den ene. Den der, lige der. Og den der, lige ja. Der. Også den. Ja. Ej, altså, jeg havde to pickaxe med enchantment, ikke? Mm. Og så falder jeg lava, mister alt, og var nede og mine og sådan noget, ikke? Ej. Så laver jeg en ny enchantment, og jeg får jeg så... Unbreaking 3. Level 30 enchantment. Unbreaking 3. Ej, det er lidt sørge, fordi jeg enchanted med 12, og jeg fik efficiency 2 og unbreaking 2. Men det er altså unbreaking er mere ikke enchanted, så holder det længere. Det får jeg ikke nok. Men stadig level 30 enchanted, ikke? Altså. Jo, det er lidt sørge. Ej, altså, disappoint. Der kommer snart en ny update, jo, så... Gør det? Ja, så enchanted man med lapis lazuli i stedet for. Okay. Så det bliver faktisk... Når du for eksempel skal charge en pickaxe, så putter du 3 levels i, og så måske 10 lapis lazuli, og så får du en enchant. Okay, så, skal man bruge lapis, eller ja, og så kan du allerede på forhånd se, hvad den første af enchantene vil være, når du putter den ind i. Hello, mister! Very nice to get the fuck out of my way. A little creeper der. Så lidt Criber. Criber? Cribe Rider? Cribe Rider. Cribe Rider.
Og... Ej, nu kan jeg ikke finde ud herfra, altså. Jeg har kraftet med savlet at spille sammen med dig, Benny. Det har du savlet? Har du savlet? Jeg har savlet helt vildt, mand. Jamen, jeg har bare lige siden vi ikke har spillet, der er vi bare savlet, altså. Det er også bare fucking 100 år siden, altså, vi har spillet. Ja, det er derfor, vi ved, at vores kanaler der dør alt muligt, altså. Jamen, altså, vores der er bare ikke noget action mere, altså. Altså, det er jo heller ikke nogen hemmelighed af planen, det er, at vi skal flytte sammen. Nej, det er en velkendt fact snart. Ja, men det sker bare... også snart. Det skal ske snart. Ja, det er bare fucking... Det er bare ikke så nemt at finde en lejlighed, som man lige tror. Nej. Så jeg sidder fortsat nede i min brors kælder, og... Ja, jeg sidder... Jackson sidder og fortsætter sine bedsteforældre, og... Ja, hvad fanden er det for et arbejdsområde, altså? Det er fandme... Nogle gange så er det fandme bare stressende at sidde. Det er svært, også fordi jeg kan ikke filme klokken 6 og klokken 7. Åh, der er en kælling! Heksekælling! Bryggerkælling! Se på, hvad fanden... Jeg skal lige se, har jeg nogle options på lyd, musik og video? Nej, det er der slået det fra. Sorry. Fedt, man. Fedt, man. Spæh! Hvor er du henne? Ja, jeg gik bare, jeg ved ikke. Jeg er lige her. Jeg gik bare, jeg ved ikke. Jamen, jeg gik ud af vejen. Jeg drak bare en pilsner, så forspændte jeg. Sorry, det var mig, der kom til at smadre den. Silverbøse. Ej, nu kommer jeg. Ej, bare også. Ej, jeg kom til at slå på dig, man. Fuck, hvad sker der? Ja. Det er også sådan, når man først har smadret en af dem, så udvikler det sig bare. Ja, så er det bare kædereaktion, altså. Prøv, vi skal komme for langt væk, fordi nu kan jeg fandme ikke finde tilbage herfra. Ja, ja. Vi skal lige her også. Ja, er det ikke her? Det er hernede, jeg kom fra. Har du ikke det? Jo, lige her. 100 her. Hej, Mr. Crabbe. Hej, Mr. Crabbe. Faktisk, jeg ved faktisk ikke, om vi... Åh, jeg troede... Du var der! Så forsvandt du. Tænkte bare skubbet ind over i væggen. Jamen du stod ikke, du døde eller noget. Tænkte bare, hvor fanden blev du af, mand? Puff. Hold da kæft, man. Instant gone. Sådan. Nå, jeg har sådan en, jeg har en akvadukt, jeg er i gang med at lave, så... Hvor fanden er hjem? Det er den der vej, ikke? Jeg tror, den var her. Yes. Nej, men så den, jeg tror, den måde, jeg fremover miner på, det er, at jeg laver bare 3x3 hul ned i jorden, ned til dag 12, og så laver jeg 4 gange ud. Og så plus, så laver de her, hvor du ved, branch binding, som du kan se her, ikke? Ja, det er det effektive shit, det er, ja. Og så grund til, at jeg ikke har noget redstone, jeg ikke har fjernet, det er fordi, at du ved, jeg har bare sgu mine fremad, ikke? Yes. Du må godt lige lappe huller, når du tager redstone, altså. Sorry, jeg skal nok, jeg har... Så falder jeg bare ned i dem eller et eller andet. Ja, brækker du hofterne og sådan noget, det kan gå. Ja, knækker mit lår, brækker mit hår, altså. Åh, det var lige hoften der. Lige løgne der. Lige løgne. Men, Penny. Kan man joine serveren? Nej, og der er folk, der spørger det hver gang, og det har ikke noget med, der er ikke noget med subs at gøre, der er ikke noget med et eller andet vis krav, det er bare noget med, at vi tager dem ind, som vi gerne vil have, agtigt. Og vi vil ikke have fremmed. Fordi det er sådan lidt... Hvis du hedder Slow CSS, ja. Så ja, måske. Hvis du hedder Knud fra Herning, så nej. Det, altså oprindeligt, så var det faktisk Sodas idé, og så tog jeg ligesom bare om den. Og så lige nu, der hoster P-Doggen for os, serveren, og det er... Reklamerer han rigeligt med. Det er mig, der hoster serveren. Det er mig, P-Dog. Det er der hoster. Det er mig, P-Dog. Serveren er sponsoreret af P-Dog. Det kan jeg fornemme sådan lidt indebrændthed, eller? Jeg går og bygger min, ja, system færdig. Og det fede er, at jeg fik faktisk logget P-Dog til at, også starte en serie herinde. Så man kan faktisk også ind på P-Dogs kanal se P-Dog spille herinde. Har han egentlig filmet noget? Han har filmet, han har filmet en masse. Nå, hvor meget? Jeg kan lige lave en sam til. Jeg havde faktisk ikke, man har lagt 4 afsnit ud indtil videre. Nå. Så han har faktisk fået lagt en del ud. Hvor er du henne? Jeg løber over til min egen base igen. Nå, fordi jeg har også lige lavet en ekstra seng, hvis vi skulle sove. Det kan jeg ikke, Benji. I cannot sleep now. Jeg skal op til min autosmelter psykopatmaskine. Jeg sidder og tænker lidt, om vi skulle prøve at tage, for jeg har ikke rigtig udforsket mappet som sådan. Du skal tage på en expedition? Det er det, jeg sidder og tænker nemlig. Det kan så det godt, jeg tænker, så sidder jeg og tænker, om vi skal gøre det i næste episode nemlig. Ja, men det passer mig godt, fordi der er faktisk kun 45 sekunder tilbage der, så... Det er det. Så det er jo det. Det vil faktisk være udmærket at gøre. Ingen tvivl. Hvor er det, jeg lader mig ikke se dine videoer? Åh, oh, nej. Du begynder at sige, mit navn er Gex, og vi ses meget snart. Hey. Er det? Hvorfor mund? Kan det være fordi, at min bedre halvdel hedder Benny Wong og siger nøjagtigt det samme? Jeg prøver at høre ikke, folk begynder at sige, hvad var det, der startede med at sige det? Ja, mig! Smi, det er mig, der assimilater Gex, ikke? Og det er ham, der begynder at snakke bornholmsk. Det er ikke ham, der startede med at være bornholmer. Og så bagefter... Skal vi lige se det? Mit navn er Benny. One. Mit navn er Guxi Bing. Og vi ses. Meget snart.